Godmorgen. Ja, det var godt enkelt svar. Godmorgen. Ja, vi har ikke kasketter på i timen. Det er rent. Vi skal stadig snakke. Okay, i dag der skal vi lave et meget kompliceret læreforsøg, og det må I ikke lave til jeres eksamen, så det laver vi nu. Ja, jeg skal bare have omkring 6 bold. Står den ikke nogenlunde på 6 nu? Jo. Jo. Det virker det ikke. Cocktail shit, så. Det var lige godt satans. Ja, det må være de andre lærere, der ikke kan finde ud af at rydde ordentligt op. Kjeld, du har glemt at sætte blændingerne i. Nå! Ja, det var nok en fejl 40. Se, vi har 2 plus 2. Er der nogen, der ved, hvad det giver? Ja, Jens? Jeg ved det ikke, men jeg tror, det er 4. Ja, du skal være meget mere selvsikker. Vi tager den en gang til. Hvad er det? Ud fra mine beregninger er det 4. Ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Ja, de her porcelænsskål, dem skal jeg passe meget på. Det er de billige fra Kina, og de koster 100 kroner plus moms. Nå, vi bliver nødt til at stoppe timen nu. Jeg skal hente min kone til Zumba. Husk, jeg skal skætte. Nu. Hej, Hel! Tak fordi du har en unik humor. Vi kommer til at savne din turist-t-shirts. Og de gode humør. Tak for alt!